screenshot. Så er jeg begyndt. Hov. Siger du hov? Nå, videre, cut, videre. Jeg filmer. Fuck, den æderkop. Du må virkelig have mig igennem alt det her. Ja. Malingen er snart ved at være tør. Så, jeg vil også prøve. Med en store bue, med en stor pil. Ej, det går sgu ikke i stykker, mand. Den er jo lavet af fuldstændig metal. Jeg skal ikke stoppe den. Nu skal Mads skyde. Så alle søger dækning. Ellers dør man. Det er sgu ikke så dårligt. Nej, dårligere. Fuck, der er så meget pil. Fuck, jeg har ikke armskin på. Giv mig de armskin. Næ? Kom nu, du kan godt tage et enkelt skud uden. Jeg kan godt. Det gør først nogen bagefter. Ha! Du ramte. Ja, det var noget sygt mærke, mand. Det må ikke rigtig sige. Ej, der er sgu ikke noget så sygt mærke. Det er den der.